Yes, man. Velkommen til endnu et afsnit af Alberts Danseshow. Alberts Danseshow. Alberts nye Danseshow. Spin that track. Vi har lavet dans. Det er Albert. Okay. Albert han er bare den allerbedste. Swinger tøj på. Show. Alberts Danseshow. Og i dag har vi den altid skønne Mester Kalle! Giv det op! Og kom ind og DJ Man. Jeg tror, I har gættet, hvad det er, vi skal danse i dag. Som I kan se på mig og Kalles outfit. Vi er lidt gangster, så vi er lidt swag. Vi skal danse street dance! Vi er klar. Og Krille, ja. Skal vi vise dansen, vi skal danse i dag? Krille er for vild! DJ Man, jeg er nødt til at spørge dig. Er du klar? Jeg er mega klar. Street dance er en dans, som stammer tilbage fra 1970'erne. Ældre mennesker elsker street dance. Christian og jeg vil udfordre os selv og lave de svedigste og vildeste moves. Kæft, det er svedigt, det der, Kalle, mand. Det er sådan, man fucking danser street dance. Hvad siger du til det? Det var sygt. Altså, synes du, det var fucking svedigt? Det var mega svedigt. Mød dagens gæst, som vi i dag vil lære at danse street dance. Bare lige at skulle tage noget slidt klunds på, så lad os bare komme i gang. Og vores gæst er... Benjamin Manegal! Jeg glæder os til at se dig, mand. Street. Er du klar til at danse street? Jeg tager lige æble, bare lige en. Kom. Jeg tror, det var mine æbler. Var det ikke mine æbler? Jeg kom og tage et. Han må godt nu, men altså, det var en anden gang. Det var ikke før, det var ikke så godt. Det var en anden gang. Nu har jeg heldigvis nogle ekstra. Undskyld mig, men hvad fanden er det, du har her? Disco light. Hvad fanden laver du, mand? Tænk bare, det kunne være fedt at få noget. Ej, det holder kraften ikke, det der. Nu tager dig sammen og spiller noget musik, mand. Vi er lader. Nej. Med noget ja, og nu kæft, og nu skal vi lige i gang. Op med æblerne. Og vi håber, at du har glædet dig til at komme med i dag, Benjamin. Hej. Vi skal jo danse street dance. Og vi ved ikke, om du ved det, men Krille, han har faktisk vundet HM i 2007 i street dance. Prøv lige bare lige at lave lidt med benene, Krille. Kan du mærke det? Hold det op, mand. Kom så. Altid inden man starter med at danse, skal man fyre en svedig rap af. Nej, men Krille han ved hvordan man gør det der med fødderne. Det gør jeg ikke. Fedt, mand! Svedigt! Er du klar til det? Jeg er sygt klar. Benjamin, vi håber du ved hvad det er vi spiller om. Nej. Man kalder vi spiller om den her. Det er dansetrofæet. Er det ikke fedt? Dansetrofæet er den vildeste præmie. Alle de kendte har rørt den. Det her trofæ er faktisk det sygeste i verden. Hele verden. Ja! Benjamin, vi håber, du kan finde ud af at danse. Nej. Så er det jo godt, vi kan lære dig, mand. Fordi vi mestrer, mand. Og så til sidst i programmet skal du lære mod en af os. Og så skal vi se, om du kan vinde trofæet. For hvem vil ikke vinde trofæet, mand? Jeg vil gerne. Og jeg skal nok gøre det. Præcis. Uanset hvem det er, så kæmpe mod, så tager jeg den. Digimon, spil noget svedigt. Play that track. Så er en, hun vil ikke være fyre, som næsten har en. Hun vil have en herlov, dreng som kun tænker på penge. Kom nu, Benny, lav det ordentligt, kom så med dig, mand. Michelin, hun vil have en herlov, dreng som kun. Okay, gutter, nu er der drikkevars. Hvad? Drikkevars. Okay. Shit, I er gode, dreng. Er det sgu lækkert, mand? Jeg synes, det er sindssygt fedt at være med i det her danseprogram. Og jeg blev faktisk virkelig overrasket over, hvor gode Albert og Krille var. Så det der, de lavede sådan noget, hvor de var sammen og dansede med hinanden. Og jeg stod sådan, okay. Hold da kæft, altså ham Benjamin der, ikke? Det er fandme dårligt til. Han kunne fandme godt lære noget. Altså, hold kæft, det er nar, mand. Fedt, du gør mig med, mand. Vi er jo også nogle af de sygeste. Men dreng, skal vi gå i gang igen? Lad os gøre det. DJ Man, fyr musikken! Hvad sker der? DJ Man? Hvor er han? Æblet står stadig. Hvad sker der, hvor er han? DJ Man! DJ! DJ! Hallo? DJ Man? DJ Man, hvor er du? Hallo? DJ Man! Fuck gør vi, mand? Vi kan ikke danse uden musik. Okay. Han var der jo lige før. Kan I finde noget af DJ's? Nej. Altså, kan du? Jeg har aldrig prøvet det. Altså, hvis bare jeg kunne finde ud af at trykke klasse.
smidt det. Hvad er det? Prøv at høre. Hvad er det, han laver, mand? Hvad er det, du laver, mand? Hvad laver du, mand? Du skal op og spille musik for os. Du kan sgu da ikke stå hernede, mand. Jeg skal også have penge til frokost. Betaler vi sgu da for, at du DJ'er op, mand. Pak det lort sammen. Kom nu, mand. Altså, det går ikke det der, mand. Vi betaler din løn. Jeg synes altid, det er for fedt at være med. Synes du, det er lækkert? Jeg er imponeret over jeres studie og jeres danseskills. Det er virkelig imponerende, at I er så gode til at danse, og det er sygt. Hallo. Hvis du ikke snart tager en slapper, så er du ude af det her. Så har du så bare ikke nogen DJ, kan man sige. Det kan vi altså ikke. Nå, ja. Det kan vi ikke undvære. Vi skal til duellen. Kom op med dig, mand. Lad os gøre det. Nu er det blevet tid til danseduellen. Hvem må der skal dyste mod Benjamin? Kalle. Yes. Så det er mig, der skal... Der er jo kun én, der kan danse mod Benjamin. Du battlede... Stop nu ind, mand. Så, fuck det. Du må gerne danse mod mig, Benjamin! Det er mand! Det er mand! Bag kutter, seriøst! Prøv lige at slappe af. Værsgo. Det der går ikke. Vi tager den på sten, tager papir. Bedst du er en? Ja. Sten! Sten! Du ruller din mor! Åh, jeg vandt, mand. Kæft, hvor det godt, mand. Fuck dig, mand. Get back, mand. Hvad? Det var for sygt. Så blev det dig og mig, mand. Hvor er du klar, fordi jeg smadrer dig? Er du klar? Jeg er klar. Ved du, hvad vi skal? Nej. Er du klar til det, Benjamin? Ja, men du er for snæv. Nej. Jo. DJ Man! Jeg er så klar. Men Benjamin, ja. Der er kun én måde, vi afgør det her på. DJ Man. Ah, de er alle, DJ Man. Ikke, så sørg lidt af det heller ikke. Yes. DJ Man, du skal finde en vinder. Det skal vi. Der er en mand, der bliver sendt hjem i dag, og som vi kommer til at hade resten af livet. Ja. Og vi spiller om det store trofæ. DJ Man. Hvem skal vinde? Ja! Åh, fuck you! Planlagt det der, jeg siger, det er planlagt. Nu, gå din vej. Lad mig nu være! Han har gjort det i mange år og sådan noget. Det er første gang for mig, altså. Prøv nu at høre, jeg slog Benjamin selvfølgelig gjort det. Han var den største taber, man. Hvad laver han? Men det var grinerne her med. Ja, han lige fandt en frø med din hans mus. Han fik lov til at prøve det. Vi har fået danset i dag, vi har nydt det. Og hold kæft, hvor har det været lækkert, mand. Lux med lux. Åh, sygt. Men husk, hvis I godt kunne lide det her, så husk at like. Hvad med, altså, det var noget sved i sakset. Jo tak, jo tak. Hold kæft, man, kan vi få lidt mere bare lige? Okay. Så følg med i næste afsnit. I kan se det her i næste afsnit. Tak fordi I så med. Hej! Uh-huh.